Altså inden vi tog afsted i går, der var der altså gjort rent og ryddet op og sådan noget. Hvad laver vi? En sejler. Hvad er klokken? Jeg har ikke ur på. Jeg har lige kigget på min ur. Eller på min arm. Det har jeg ikke. Klokken er 6:07, og vi skal op og spise. Og så skal vi gøre rent. Ej, der er 3 minutter til. Jamen, jeg har valgt at sige ja til Afghanistan, fordi at da jeg startede min værnepligt, der var det egentlig bare for at udfordre mig selv. Og det fangede mig rimelig meget. Jeg fandt ud af, at jeg var god til det, og jeg fik at vide, at jeg var god til det. Og så synes jeg ligesom, at kun at tage de 4 måneder, det vil være at bare stoppe midt i det hele. At det ikke gør det færdigt. Jeg vil gerne have hele oplevelsen ud af det. Dalby kommer! Dalby kommer! Dalby incoming! Dalby incoming! Godmorgen! Godmorgen, sergeant! Godmorgen, sergeant. Stue 11 stiller 3 mand alt. Godmorgen, sergeant. Stue 9 stiller 3 mand, 1 mand på vagt. Godmorgen, sergeant. Stue 7 stiller 4 mand, 1 mand syg og en anden. Man bliver helt sikkert nødt til at have en ret hård attitude. Man bliver nødt til at have en attitude som pige for at være herinde, fordi ellers så ryger du ud. Altså du bliver nødt til på en eller anden måde at være sådan lidt stærk, og det gør du egentlig også som dreng. Skal vi bare have manden tilbage? Det skal være så fedt. Så er der succes. 5:34. Du har 2 minutter til det. Her er nakken. Kom så. Færdig basis. Kom videre. Yes, op igen. Hurtigt op. 6:09. Yes. Det er godt. Pas på det gevær. Få dit gevær på plads først. Yes. Yes. 6:20. Færdig basis. Mangler 10 meter. Pas nu på det gevær. Yes. Kom så op. Kom så op. Pas nu på det gevær. Det der, det er ikke godt for geværet. Det er heller ikke godt. Kom nu. 6:40. Du mangler så lidt. Du mangler 10 meter. For at få ikke at falde. 2 meter. Du skal ikke lægge dig til at falde, når du kommer i mål. Og stop. Op med dig. Kom nu på. Pas nu på det gevær der. Det er ikke gratis. Bobber? Ja. Herover. Tag dit hjelm. Det er der, du får skaden. Lige så snart du er svag, så bliver du bare en eller anden pushover, som bare ryger sådan, du ved, frem og tilbage, som bliver sådan lidt nemt offer på en eller anden måde. Det lyder lidt hårdt, sådan skal det egentlig ikke forstås. Men man bliver nødt til at kunne tage noget kritik, og du bliver nødt til at kunne tage og få noget, hvad fanden laver du, eller et eller andet, hvad fanden er det, du har gang i, og kæft en idiot, der gider du godt tage dig sammen og puste dine støvler, og, altså du ved, blive kørt på. Det bliver du nødt til at kunne klare, for hvis ikke du kan klare det, så kan du lige så godt gå.
jeg har valgt at stoppe efter værnepligten og lade være at fortsætte i militæret og lade være at blive udsendt til Afghanistan. ISF 16, tror jeg det er, gav jeg afsted her til august 2013, og der er rigtig mange fra min deling, der skal med der og er kommet videre ind. Men jeg valgte at sige nej, fordi at jeg ikke følte, at jeg var klar nok til det, og jeg ikke følte, at jeg var gammel nok til at kunne stå i sådan nogle svære situationer, som der kommer, og være væk i så lang tid. Men der er mange, også på min alder, som vælger at gøre det, og som glæder sig rigtig meget. Og jeg kan også godt forstå, at de glæder sig. Og et eller andet sted er jeg også meget fristet til at gøre det, men der er stadig et eller andet, der holder mig tilbage. Og min familie holder mig også rigtig meget tilbage, og de vil ikke have, at jeg gør det. Og for at du kan blive udsendt, så er det også rigtig vigtigt, at du har en god sådan, hvad kan man sige, baggrund hjemmefra, at din familie støtter op omkring det. For hvis du tager til Afghanistan i 6 måneder, og din familie de ringer til dig og græder hver dag, så kan du ikke fokusere på din opgave. Jeg har pandekager i dag. Jeg havde jo tykkedag i går. Har vi tykkedag igen? Jeg bruger den næsten undskyld over på baller, men jeg havde min tykkedag i går. Nu var sådan 30 for til at skulle løfte. Ej, vi har tykkedag igen i dag. Vi har tykkedag. Var der ikke så mange pandekager for noget? Jo, skal vi så ikke dele? 2 pandekager, så tager vi en hver. 2 til hver, ikke? Fordeler vi 4. Ja, men så skal vi måske godt tage 2 hver, ikke? Det er det, jeg siger. Så kan jeg bare. Der var flere. Nej. Drengene. Nej, det er ikke engang fiskedag i dag, og så serverer de fisk. Ikke engang fiskedag. Ja. Okay, laks. Med spinat og hollandaise. Det er faktisk fint. Det er faktisk godt. Det er faktisk okay. Det er faktisk udmærket. Jeg har styrket helt vildt meget idræt i dag, det er super. Har du styrket idræt? Nej, så jeg skulle fodbold i 2 timer. Jeg er blevet udsendt. Jamen, jeg skal udsendes efter planen, så er det til, på ISF 16 til august. Jeg glæder mig til at opleve det dernede, og at ligesom det her med, at vi går over og træner en masse ting, og finder ud af, hvad det egentlig er, det gør. Altså, hvorfor skal jeg kunne det her? Jeg ved ikke rigtig, om jeg frygter noget. Altså, jeg kan godt, når jeg snakker med min familie, så tænke over, at jeg kan godt mærke på dem, at frygten er der. I forhold til, at jeg selv har en ekskæreste, som skal udsendes. Så der kan jeg også godt mærke, at jeg går og tænker, at det synes jeg ikke er så fedt. Men i forhold til min egen udsendelse, der tænker jeg ikke over, at der kan ske noget, fordi det er bare mit arbejde. Jeg tænker, men det kan vi jo finde ud af, så selvfølgelig sker der ikke også noget. Skal du gøre det der af? Jo, det kan godt være, jeg skulle det. Min far, han siger bare sådan, men vi bliver jo bare nødt til at støtte dig, og har ikke rigtig snakket videre om det. Hvor min mor, hun er mere sådan begyndt at læse bøger omkring sådan folk, der har været udsendt, og sådan lidt ændret holdning til det der med, om hvad jeg selv tænker, og at vi skal huske at snakke om det, og også med mine små brødre. Jeg skal huske at snakke med dem om det. Altså, snakkede med min lillebror på 9 år her i weekenden, og så spørger han mig sådan, men hvad sker der, hvis man dør? Så bare blive dernede. Altså i hans hoved, så er det jo så krig jo, at du bare er 200 soldater på hver sin side af en eller anden strand eller en eller anden stor mark, der bare løber og pløjer hinanden ned. Og så ligger der bare døde mennesker rundt omkring, altså. Jeg tror, det bliver rigtig hårdt at sende mine venner afsted til Afghanistan. Og jeg tror, jeg kommer til at være bekymret for dem. Alle de måneder, de er der. Der er nogen, der skal være afsted i 4, og nogen, der skal afsted i 6. Og jeg tror, jeg kommer til at være nervøs hver evig eneste gang, jeg hører om en soldat, der er blevet såret, eller en soldat, der er blevet dræbt. Specielt fordi, at vi er kamptropperne her på Antvorskov Kaserne, så det er os, der sådan går forrest. Og det er her, der dør flest, eller hvad man siger. Der er hvad er det, 40, mener jeg, soldater, der er døde i Afghanistan, og 15 af dem er herfra, fra vores kaserne. Så det er her, at det sker, eller hvad man siger. Så jeg kommer til at være rigtig bekymret, når de skal udsendes. Det er helt sikkert.